That's cheerful meal, like when I was there. Det er det samme princip. Nej, altså ja. Ja, lertur, så med sorte mennesker. Ja. Lad os se. Er det den til sidst igen? Altså en masse lækre cocktails med ekspres. Jeg har aldrig været. Men færdig så skal der være her. Dobbelen vil der være lidt heroppe. Her var det vigtigt for skønt. Ja, nemlig det er skønt. Så kommer du hen til noget, hvor du skal stå og næppe i madruller. Det er en lille... Det kan jo knække i det jo.